بسم الله الرحمن الرحيم. I dag den 12. i 2013. Vi har med er kvinder de fleste af Jahannams beboere. Inna alhamdulillah nahmadahu wa nasta'inu bihi wa nastaghfiru wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأصلي وأسلم على سيد أبا القاسم عليه وعلى آله وصحبه أفضل الصلاة وأتم التسليم. يقول الحق تبارك وتعالى في محكم التنزيل بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن خير الكلام كلام الله العلام، وخير الحديث حديث نبيه الكريم محمد صلى الله عليه وسلم. ويقول عليه الصلاة والسلام: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي، عضوا عليها بالنواجذ. وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وإياكم منها بمنه وفضله وكرمه، وهو على كل شيء قدير. Kvinder og islam, mænd og islam. Allah subhanahu wa ta'ala har skabt os til en for til en ting, at vi skal tilbede Allah den almægtige, og vi skal være hans slaver lige fra fødsel til død. Og når et menneske kommer ud af den ring, som hedder al-ubudiyyah, at være en slave af Allah, allerede her, så kommer man til at tabe en del. Og det er vigtigt for os som muslimer, som Gud frygter Allah, dem som har sat alt hvad man har til Allah den almægtige, som en mand og som en kvinde, vi har nogle funktioner i det her liv. Disse funktioner, noget af det er bestemt af Allah, og noget af det som vi selv er med til at lave og vælge. Vi mennesker, til det ofte, vi vælger den lette vej. Den vej, som er let for mig, som kan få mig til at slappe af, fordi shaitan står i vejen. I vejen mellem dig og ibadah, står mellem dig og tilbedelse til Allah i alle aspekter. Der er mange mennesker, der tror, at tilbedelse er kun salat. Tilbedelse til mennesker er hvert handling, når du laver den, og den er rettet til Allah subhanahu wa ta'ala. Når du spiser, når du drikker, når du løfter, når du bærer, når du sætter alt, hvor du gør i din intention, at du gør det til Allah, den almægtige subhanahu wa ta'ala. Sidste gang vi stoppede ved den hadith, hvor Muhammad sallallahu alaihi wasallam gik sammen med Bilal ibn Rabah, og han gik over til kvinderne, og så sagde han alaihi salatu wasalam: tasaddaq, o kvinder, betal sadaqa, fa inna aktharakunna hatabu jahannam, de fleste af jer er brændende jahannam.
فقالت امرأة من سفلة النساء سفعاء الخدين. Der kom en kvinde, som snakkede af de lave befolkning af kvinder, som har safa'a al-khaddain, som mørke og rødlige ansigt. Kan du ikke skrue op for kvinderne den? Det er, du kan se, der er to. Den, der er længere frem, du skal bare skubbe den frem. Bare lidt frem. Og så en af de kvinder, som er safa'a al-khaddain, som er rød og lidt sort i det, som svarer på Muhammad sallallahu alaihi wasallam og sagde: Bima ya Rasulallah, hvorfor er vi brændende jahannam? Må Allah beskytte os og beskytte et hvert muslim og muslima, ya Rab. Så svarer han sallallahu alaihi wasallam: Tuksirna shika, fordi I brokker jer alt for meget. Brokkeri, når vi som muslim og muslimer, kvinder eller mænd, når man sætter altid brokkeri i gang, så skader de mere end den gavner. Fordi så kommer man under en kapitel, der hedder utaknemmelig. Og når man kommer under et kapitel, som er utaknemmelig, så vil Allah opløfte hans rahma fra befolkningen. Og når en kvinde, når hun er under en mand, hun brokker sig hele tiden, som Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagde: Tuksirna shika, I brokker jer. At være brokkehoved uden man ved det, det er det værste. Der er mange mennesker, der brokker sig, mænd og kvinder. Folk, de brokker sig uafbrudt. Alt hvad de får, de er utaknemmelige. Allah har givet dig en god krop, så går du hen og ødelægger det. Allah har givet dig syn, så går du hen og ødelægger det på at kigge på noget, der er haram. Allah har givet dig hørelse, så går du hen og ødelægger det på at høre på noget, der er haram. Eller musik, eller namima, eller bagtaleri, eller slaver. Stedet for at høre til Quran, stedet for at høre til durus, eller jihad i nasheed. Ikke det der plastik nasheed. Ikke det der nasheed, hvor du ikke engang ved, om det er en mand, der synger, eller en kvinde. Eller en, der sidder og synger til sin kone og begynder at beskrive hende, og så kalder de nasheed. Det der nasheed, den er ikke acceptabel i islam. Må Allah beskytte vores kvinder fra det her nasheed. Og dine ben, de skal bevæge sig til halal. De skal bevæge sig til jihad. De skal bevæge sig til haq, ikke til batil. Når du skal gå, så hver skridt, der bliver talt, hvad du skal bruge det til. Men når du brokker dig over det, fordi du er træt, du orker ikke komme, du har travlt, ligesom at være en person, som hele tiden har travlt med dunya, og har glemt, at billetten til akhira, den er nær. Billetten til akhira, den er nær. Og hvis man skal tænke sig godt om, så skal man vide, at selve tiden, den er meget tæt på, hvor vi mennesker burde gøre noget ved det. Brokkeri er en sygdom hos mennesker generelt. Ikke kun hos kvinder. Også hos mænd. Og desværre, vi lever i en tid, hvor kvinder, eller undskyld, hvor mænd er begyndt at ligne kvinder. Ved du hvorfor? Fordi der er ikke så meget jihad. Fordi jihad har lagt sig, så begynder mændene at ligne kvinder. Hvor mændene har arvet nogle af tingene fra kvinder. Bagtaleri, sladeri, tale på ryggen af folk, sladder. Begynder at tænke på dunia, som om dunia har noget, som vil være der.
når mændene begynder at ligne kvinder, så begynder de at få det samme hukum i sharia. De begynder at få det samme hukum. Og det er derfor en mand, hvis han er taknemmelig, eller en person, eller en muslim, mand eller kvinde, når du er taknemmelig over for Allah, du er taknemmelig, hvad Allah har givet dig, du skal ikke tro, at den her liv, det er et liv, som er lyserød, rød, romantisk, ligesom flyder og er glad, der er ikke nogen problemer, dit liv vil være simpel, overhovedet ikke. Hvis det her liv havde været sådan, så har Muhammeds liv sallallahu alaihi wasallam har været i samme kategori. Brokkeri. Brokker sig over alt, hvad man foretager sig. Brokker sig over alt, hvad børnene gør. Brokker sig over alt, hvad der kommer af familie, af begge slagsen. Svigerfamilien eller familien fra hendes side. Brokkeri, det kan man aldrig stoppe. Livsstandard. Jeg kender nogle af de der high life family, hvor en mand, han er rig, og konen, mashallah, når hun spiser, det lige før, han køber en gul ski til hende. Glasene, det lige før, de laver gul. Men alligevel, hun brokker sig. Rejser til Paris, rejser til Spanien, rejser til det ene og til det andet. Brokkeri. Hvorfor? Fordi der er ikke noget din. Når man ingen din har, så taber man din, og så kører man ligesom shaitan vil have. Når man har ingen din har, så er det shaitan, der overtager rollen. Og så begynder man at handle, ligesom shaitan vil have det. Og så siger han, وَتَكْفُرْنَ الْعَشِيرُ إِلَا وَكُفُرْ på jeres mænd. Hvad er kufur på jeres mænd? Når en mand laver en fejl, eller han laver et eller andet, som ikke matcher deres hoved, så siger de, vi har aldrig set noget godt fra dig. Hvad betyder det? Det betyder, at hvis du har en liste af gode gerninger over for din kone, så vil hun med en lille underskrift skrive, jeg har aldrig set noget godt fra dig, og fjern den der liste, og så se, jeg har aldrig set noget som helst. Og hvem er med til at lave sådan noget der? Hvem er med til at annullere, hvad en mand har gjort over for en kvinde? Og det er derfor advarer Muhammed kvinder. Dem som er gift, det ved de udmærket. Når konen hun er sur, så siger hun til ham, hvornår har du lavet noget godt for mig? Hvornår har du været en god mand for mig? Du har altid været en dårlig mand. Og læg mærke til det for at teste. Sig til din kone, det er et svar du lærer fra mig. Så laver jeg dua, og så kan vi se om duaen bliver hørt. Og I skal vide en ting. Dua al-madlum mustajab. Når en som er undertryk, han laver dua, den bliver acceptabel. Så lav dua på hende, så kan hun selv se, om den er mustajab eller ej. Ikke en trussel, men det er fordi det er vigtigt, at man passer på sin tung. Emsik alayka lisanak. Hold fast på din tung, om du er en mand, eller om du er en kvinde. Men kvinder, du skal vide en ting. Hvis din mand han sover, og han er fred på dig, så vil malaika lave forbandelse på dig. Og så vil Allah i hans ophøjhed forbande dig også. Det der, det har ikke noget med, at man er hård. Det har intet med, at man er salafi hård. Det der, det er vores sharia, hvad vi har lært af Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De der plastik muslimer rundt omkring, som vil gerne lave en ny din, hvor de vil gerne ophøje en kvinde højere end mænd. Allah subhanahu wa ta'ala har ophøjet mand som en mand, som han er,
når han bærer den der titel til at være en mand, ikke et hankøn. En mand på alle aspekter, ikke på nogle af aspekterne, på alle aspekter og segmenter. Hvis han går hen som en rigtig mand og tager sig af ansvaret af familien og opfylder sin rolle, så skal kvinden tie og passe på, hvad hun siger. Men desværre, vi lever i en tid, hvor vi har nogle mænd, der ligner mænd. Udsynsmæssigt, ligesom dukker. De har skæg, de har hår, de har hænder, de træner. Men når det kommer til handlinger, undskyld udtryk, så det er ligesom, eller faktisk kvinder er bedre end dem. Hvorfor? Fordi de blev smittet. De blev smittet af kuffar. De blev smittet af Vesten. Hvor Vesten har påpeget, at der skal være lighedsstillinger mellem mænd og kvinder. Lighedsstilling i alt. Jerne, når kvinder de føder børn, så skal vi også føde børn. Når kvinder armer, så skal vi arme. Når kvinder vågner op om natten, så skal du skifte deres blæ også om natten. Og listen bliver lang. Lighedskonkurrence mellem os og dem. Allah siger i Al-Quran, وَلِلْرِجَالِ عَلَيْهُنَّ دَرَجَةً وَلِلْرِجَالِ عَلَيْهُنَّ دَرَجَةً. Allah har opløftet mænd højere end kvinder. Vi snakker ikke om taqwa. Vi snakker om position. Og hvis der er nogen, der holder foredrag, og vil gerne ligesom gøre, at der er ikke noget forskel mellem os mænd og kvinder, de løgner. Lige meget hvem det er. Jeg behøver ikke vide det. Jeg behøver ikke spekulere over det. Fordi de lyver på vegne af, hvad Allah siger, og de lyver på vegne af, hvad Muhammad sallallahu alaihi wasallam siger. Og det er derfor, han siger, takfurna al-ashir, i denne kufur på jeres mænd. Kufur er stort ord. Det betyder, at du benægter alle de gode gerninger, som jeres mænd laver. Og når du benægter, så er det fordi, du dækker over hvad? Over sandheden. Og du fortæller noget, der er løgn. Jamen, når der er en, der laver en god gerning til dig, så skal du huske det. Det er noget, en del af vores din. Men hvad så, når det er din mand? Din jannah? Paradiset? Og din nar? Din helvede? Når manden er tilfreds med dig, og accepterer, og du dør, og han laver du'a for dig, så kommer du ind til Jannah bi'idhnillah. Naam, selvfølgelig skal du have dine islamiske handlinger i orden. Men toppen af det hele er accepten af ham. Og det er derfor, sagde ulama, huwa jannatuki wa narik. Han er din Jannah, og han er din nar. Han er din Jannah, og han er din nar. Hvordan kan han være din Jannah, og hvordan kan han være din nar? Han er din Jannah, når du adlyder ham, og vi kommer til at snakke om adlydelse. I hvilken perspektiv taler vi om? Vi snakker om, hvilken form for offring en kvinde skal gøre for en mand. Og omvendt, hvad skal en mand gøre over for en kvinde? Fordi når vi siger A, så skal vi også se B. Man skal ikke tro, at du som en mand, fordi Allah har givet dig den titel, at du er en mand. Khalas, så er det ligesom, du er fri fra alt. Det er du ikke. Du har en rolle i livet. Hvis du ikke opfylder din rolle som en mand, så kan du ligesom gøre ligesom strus. Begrave dit hoved ned i sandet. Fordi så er du ikke en mand. Og det er vigtigt. فَجَعَنَّ يَنْزِعَنَّ قَلَائِدَهُنَّ وَأَقْتُرَهُنَّ. Så begyndte kvinder og tage deres egen zina, deres egen smykninger, og begynde at smide foran Bilal radiyallahu anhu, og så begynde at tage deres ringe og smide i Bilals skød, og så er det en form for sadaqa, så de kan blive tilgivet af Allah subhanahu wa ta'ala. Kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han gik ud.
i salat al-duha, i salat al-eid, den store eller den lille, siger ulama. Og så gik han over til mændene, og så laver han sin khutba. Og så gik han over til kvinder, og så sagde han, ayyuhan nas, o mennesker, ya ma'shar an-nisa, o kvinder, tasaddaqn, betal sadaqa, fa inni uritakunna akthar ahli an-nar. Allah har vist mig jer, at I er de fleste jahannams beboere. فَقُلْنَا وَبِمَا ذَلِكَ يَا رَسُولَ اللَّهِ. Vi sagde, med hensyn til hvad er vi de fleste af jahannams beboere? قال, تُكْثِرْنَا اللَّعْن وَتَكْفُرْنَا الْعَشِيرِ. I baner for meget, og I laver kufr på jeres mænd. وَمَا رَأَيْتُ مِنْ نَاقِصَاتِ عَقْلٍ وَدِينٍ أذهب بلب الرجل الحازم من إحدى كنا يا معشر النساء. أيا هيك سيد نون سمع من غيان أها إنجن دين سم كسماء أسكال إن يانا إن من أنا إن يا كبنا. فقلنا له كبنا سمعت باي ما نقصان ديننا وعقلنا يا رسول الله. Hvad er vurderingen, at vi har mindre din, og vi har mindre hjerne? Qal, så sagde han sallallahu alaihi wasallam, alaysa shahadatul mar'a mithlu nisfi shahadatil rajul? Er videnskab af en kvinde halvdelen af en mand? Qulna bala, de svarer tilbage ja, de er korrekt. Qal, fadhalika min nuqsani aqliha. Det er derfor, at de er mindre hjerne. Og alaysa idha hadatil mar'a lam tusalli wa lam tasum? Er det ikke korrekt, når en kvinde hun har sin menstruation? Hun beder ikke, og hun faster ikke? Så sagde de, na'am ya Rasulallah, det er korrekt. Så sagde han, fadhalika min nuqsani diniha. Det er derfor, hun har mindre din. Hvis vi kigger i den hadith, som er faktisk det samme som de øvrige, bare med nogle anderledes udtalelser, hvor man kan se, den er bygget op på forbandelse, hvor kvinder forbander. Man skal passe på med at forbande. Hvad betyder at forbande? Når jeg siger, at ham der er forbandet, hvad betyder det på dansk? Eller? Hvis en person er forbandet, eller? Hvad betyder at være forbandet? Definition af ord forbandet. Allah vil ikke have rafne på. Allahs vrede over ham. Allah har fjernet rahmet på ham. Matrud min rahmatillah. Han er forkastet fra Allahs barmhjertighed. Det betyder, at han er forkastet fra Allahs rahmet. Og forbandelse er delt op i to sektioner. Overordnet og individ. Når vi siger, ligesom Muhammad s.a.v. siger, at dem som plukker deres øjenbryn, hende der plukker og hende der bliver plukket på, er forbandet. Hadisen taler ikke om individer. Hadisen taler om helhed. Du skal lave iqama til hujja. Yani du skal sige til en søstre, søstre de haram og fjerne øjenbryn. Det er et eksempel. Eller hvis der er en, der plukker, så skal du sige, at dit arbejde den er haram. Og vise hende beviserne. Når du har tilretlagt beviser for hende, og har vist hende de haram, men mindre hun har en anden fatwa fra nogle andre ulama, som er det der nytids fatwa, Google, Hajj Google, den er der. Der er også fatwa af det der, du ved godt, det der tv-serier der. Der skal ikke særlig meget til, så kommer der en fatwa. Wallahi, jeg har set en mumassel, en skuespiller. Han er sheikh og mumassel. Han spiller kun islamiske roller, og han er sheikh. Han har siddet i Iqra og fortalt om din og sådan noget. Og bagefter så møder ham, han leger og skuespiller, kysser og krammer og ligger i seng. Super! Super! Der er åbning, forstår du? Sheikh og skuespiller samtidig. Det vil sige, der er en ny trend. Det vil sige, islam er blevet en ny trend. Nu ligesom,
Ligesom at du tager på diskotek, og så står du derinde, og så danser du med folk og siger salam alaikum, jeg vil gerne fortælle dig om islam. Står du? Der var en bror engang for mange år siden, da vi var i gamle Tiba. Han kom hen til mig. Han sagde, Sheikh, jeg kender et sted, hvor der kommer mange muslimer. Så jeg sagde, hvad er det der for sted? Han sagde, diskotek. Så sagde jeg, mashallah, du har også været der. Han sagde, ja, jeg er fra Jahiliya. Hans Jahiliya var meget kort. Han sagde, hvad synes du, vi kommer derind og giver da'wa? Jeg sagde til ham, hvis vi kommer derind, vi barberer vores kæg, og så står vi med tyggegummi, og så står vi og fnød på et eller andet hjørne. Det er dem, der giver os da'wa. Det er ikke os, der giver en da'wa. Hvem giver da'wa? Ind på et diskotek. Shayatin over det hele. Og folk er halvfulde. Og du skal snakke med dem. Den der historie, jeg husker det fra Sheikh Abdurrahman. Hafidhahullah. Han fortalte, at jeg kom til en landsby i Syria. I Syrien. Og den der landsby, den er langt væk fra Damaskus. Faktisk i norddel. Nærmest tæt ved Tyrkiet. Og den der landsby, der er ikke så mange, der ved noget om din. Abdurrahim Tahan. Og jeg lavede da'wa i 3 måneder. Jeg var imam for masjid, og jeg lavede da'wa i 3 måneder. Alhamdulillah, efter 3 måneder, jeg har samlet 10 stykker. En hel landsby. 10 stykker, der begynder at komme til salat. Fajr, dhuhr, asr, maghrib, isha, Allahu Akbar. Han sagde, Allahu Akbar. Jeg blev så glad. Der var en shaitan fra den der landsby, han vil gerne tjene ekstra penge. Han har hentet en danserinde fra Egypten. Og han er kaldt til den der fest. Han sagde ham der på en aften, han har samlet hele landsbyen, også de 10 stykker jeg havde. Man kan se, at samling af haram er hurtigere end samling i halal. Nu! Hvis du sender sms'er, og så siger du til folk, jeg vil gerne have, at I skulle komme til Masjid Quba, fordi vi giver gratis mad, og der er en hygge, og der er kager, og alt muligt. Tror du, der er plads i Masjid Quba? Overhovedet ikke. Du vil se nogle mennesker, du har aldrig har set. Fordi de, der tiltrækker din maden, ikke Allah subhanahu wa ta'ala. Og det er derfor Ibn Mas'ud, alayhi rahmatullah, han gik i Aswaq, han gik i Basane, og så sagde han til folk, hvem er det, der ønsker at tage Muhammeds arv? Sallallahu alaihi wasallam. Sahaba kiggede, alle kiggede, sagde Muhammeds arv? Har han stor arv? Han sagde, naam, det bliver delt op i masjid. Skynd jer op i masjid. Du ved godt, folk, hvad gør det? Masjid og arv, så gik det ind i masjid. Ibn Mas'ud kom bagefter, så kiggede han. Og folk, de stod bare sådan der. Hvor? Arv? Hvad er det, de tænker på arv? Peng! Og så sad der sahaba undervist i hilak, små ring. Der sad nogle sahaba. Så kiggede han på dem. Han sagde, kom I på grund af dirham og dinar? Kom I på grund af penge? Så sagde jeg, ja, selvfølgelig. Han sagde, det der undervisning er Muhammeds arv, sallallahu alaihi wasallam. Hvis I har tænkt jer, I skal arve noget af Muhammed, så er det Muhammeds ilm, Muhammeds viden. Og det er derfor, det der samler folk, er som regel det man kalder hygge. Hvis du kalder folk til batel, jeg skriver en sms, vi skal lave marathonaften, hvor vi skal se film. Bare for at se et eller andet. Og vi skal gøre det et eller andet sted, og vi leger en lokal. Hvor mange mennesker kan du samle? Mange. Men hvis du siger til dem, jeg har sagt til mine elever, og jeg siger det stadigvæk, jeg sagde til nogle af vores elever, vi vil gerne lave en marathon weekend. Så sagde de, hvad er marathon weekend? Jeg sagde, jeg vil gerne ofre mit hus, hvor vi er par stykker, hvor vi starter fredag, og vi slutter søndag. Kun brødre. Og vi laver dels. Ja'ni, om morgenen Koran, til frokost, og så spiser vi frokost, og så kører vi fra frokost hadith, og så bagefter usul al-fiqh, og så kører vi hele marathon hele vejen igen. Så sagde de brødrene, nej, lyder meget godt. Vi vender tilbage. Ved du, hvor lang tid der er gået? 14 år. Jeg har ikke hørt noget endnu. Det kommer. Det kommer, inshallah. Det tid, inshallah. Må Allah beskytte os, Yashir. Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, som er kommet i Sunan al-Kubra, hvor han sagde, uritu nar, fa idha akthar ahliha nisa, uritu nar. Jeg blev vist ilden. Og hvornår har Muhammad set en nar? Al-Mi'raj.
المعراج محمد صلى الله عليه وسلم هنا سيد الجنة هنا سيد النار الجنة باديس النار إلن. وهيرمد كما نسي أن محمد صلى الله عليه وسلم في حديث المعراج وهم بسقوا فدن أهل الجنة كما تابوا وفدن أهل النار كما تابوا. وعن أسامة بن زيد رضي الله عنه وأرضاه أسامة بن زيد ساي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قمت على باب الجنة يستود أوف الجنة استع فإذا عامة من دخلها المساكين سيها أن تفليس تأدم دقيق إنت الجنة أع مساكين يسكنك فكلاه مساكين بتصد مساكين بتصد فادي من ده ديفنشيون أري يسكنك كم تباتل. وإذا أصحاب الجد محبوسون إلا أصحاب النار وإذا أصحاب الجد محبوسون أدم سمحان لسم داس حسنات deres gode gerninger og dårlige gerninger står lige, de bliver holdt tilbage. Mahbusun, de bliver holdt tilbage, linket, det må ikke komme ind. Illa ashab an-nar, på nær helvedes befolkning. Faqad umira bihim ila an-nar, helvedes befolkning, der blev taget, og så blev de skubbet ind i helvede. Må Allah beskytte os. Wa qumtu ala bab an-nar, og jeg stod over for helvedes dør. Fa idha ammatu man yadkhuluha an-nisa, og de fleste af dem, der gik ind, er kvinder. Må Allah beskytte os. Og må Allah beskytte vores søstre. Og må Allah beskytte vores mødre. Og må Allah beskytte vores faster og vores moster. Og i hvert muslims søstre, at hun havner i Jahannam. Og må Allah beskytte vores brødre fra alt. Fra alt synd, som de kan falde i, at de havner i Jahannam. Det er vigtigt, at man laver dua. At dua, at dua er noget af det vigtigste, man kan foretage sig. وعن عمران بن حسين عمران بن حسين هنسية رضي الله عنه وارضاه قال النبي صلى الله عليه وسلم إن أقل ساكني الجنة النساء دي منست جنة بفولكنين كفنا بس بيقوتي بيت من فاست سم حديث أسامة رضي الله عنه ومن سي المساكين we have two definitions we have فقير or we have مسكين ذا فقير فادي او بقى مسكين ها او ايش الفرق مظلوم ناي لا ده حتى احنا دي هو فادي تبصوا هنكلي اولي طيب بابي فيسو سوره الكهف سوره الكهف دي المساكين ده دي ها اي نود ده ها دي اي شو دي ها Jeg husker sura Ma'un, det også... Nej. Sura al-Kahf. Ja. Det der masakin, hvad hed det? Ashab al-Kahf. Nej, ikke Ashab al-Kahf. Allah nævner i sura al-Kahf med hensyn til nogen miskin, der ejer noget. Selvom de er miskin, de ejer noget. Et skib. Og masakin er ya'maluna fil bahr. De ejer et skib. Selvom de er miskin, de kan også eje noget. Men en faqir... Det betyder, at han er qaht. Yani zero. Yani, mellem ham og døden er jo... jo en lille tråd, forstår du? Mellem ham og døden er en lille tråd. Men en miskin, han ligger lidt over. Yani, han kan godt have lidt mad og lidt penge og sådan noget. Men du ved godt, ved afslutningen af måneden, yani, du ved godt, ligesom os andre, den 20. måned, hvad sker der med os? Så begynder ligesom kaboraterne at trække tilbage, forstår du? Der begynder ligesom at trække. Der er nogen, de er miskin, de er druknet, selvom de har indtægt, men de er druknet i hvad? Gæld. Må Allah beskylde os. Så en miskin, han ligger højere op end hvad? En faqir. Og det er derfor, når Muhammad s.a.v. siger her, med hensyn til masakin, så er fuqara før dem. Fordi han siger, فَإِذَا عَامَّةُ مَنْ دَخَلَهَا الْمَسَاكِينَ Hvis المساكين kommer ind først, så kommer faqir før miskin. Klar. Og her, så er der nogen, der siger, at der var faktisk en kvinde, når hun har hørt den her, hvor de siger, إِنَّا قَلَّ سَاكِنِي الْجَنَّ النِّسَاءِ Hadith Imran ibn Husayn, hvor hun sagde, mindst beboer af Jannah er kvinder, så siger hun, alhamdulillah, hvis jeg kommer i helvede, så har min mand ikke nogen kvinde i Jannah.
Men optælling, prøv at gå ud og hente ham der. En af jer, kun en af jer. De der ligger til der, at Hur al-Ayn er ikke med i optælling. Hur al-Ayn er ikke med i optælling. Hvad er Hur al-Ayn? Det er Jannas kvinde. Ja, det er Jannas kvinde. Allah har skabt den kun til Jannah. Og det er derfor, de kommer ikke til at blive kaldt. Fordi vi har to slags kvinder. Vi har Hur al-Ayn og vi har Hur al-Tin. Hur al-Ayn, det er en skabelse, som Allah skaber kun til Jannah. Og Hur al-Tin, det er menneskelige kvinder, som er skabt af mennesker af Adam, alayhi salatu wassalam. وعن عمار بن خزيمة رضي الله عنه وارضاه عمار بن خزيمة رضي الله عنه وارضاه سي بمدينه ما problema بمدينه well well زين ذكر وعن عمارة بن خزيمة رضي الله عنه وارضاه قال عن سي بينما نحن مع عمرو بن العاص هنسي منس بسامي عمرو بن العاص في حجنا وعمره انت مري حج لا عمره فاذا نحن بامراه عليها جبائر لها صحابي سيت ان كنه وهن ها نون هون سمغا hvad hedder det håndsmykker hedder det håndsmykker okay وخواتيم هن ها نون رينغ وقد بسطت يدها على الهودج du ved godt, hun havde håndsmykker og hun havde ringe og så har hun lagt sin hånd udenfor fitne فقال بينما نحن مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذه الشعب اذ قال så sagde Muhammad صلى الله عليه وسلم mens han sad sammen med hans sahaba انظروا هل ترون شيئا kig, kan I se noget? فقلنا ترى غربانا فيها غراب اعصم محمد هنفيستن كراو او دي ده كراو دي اسور som regel er det rigtigt og så sagde sahaba فيها غراب اعصم blandt disse krav er der en speciel krav som er rød احمر المنقار والرجلين næbet er rød og benene er rød فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يدخل الجنة من النساء إلا من كان منهن مثل هذا الغراب في الغربان تبليكم تلجنة كفنا بناء لسم دين سبيشيل كراو سم أعبلن ديوغي كراو بلسبرو إلستريا Du har 100 krav, som er sorte, og så har du 2 eller 3 blandt dem, som næbet er rød, og benene er rød. Og det er speciel type, som ligger blandt de her krav og dyr. Og så siger Muhammad s.a.w. Kan I se, indtagning eller indtrængning til Jannah vil være ligesom den specielle slags af de her typer? Hvorfor? Hvorfor ligesom den her type? Fordi i starten af hadisen, så fortæller han om en kvinde, der ligger op i sin havdaj. Havdaj er transportmiddel, som ligger om på dyr, hvor hun er skjult. Hun har taget sin arm fyldt op med smykker. Hun har taget sin smykker på sin finger. Så lægger hun sin hånd ud, så lægger hun den anden hånd ud. Hvad er det, hun prøver? Ha? Hun vil gerne vise. Hvad er det, hun vil vise? Ha? Fitna. Lam atruk fitnatan ashaddu ala rijal min an-nisa. Muhammad s.a.w. siger, jeg har ikke efterladt en fitna, som er større for mændene end en kvinde. Det er ikke Abu Ahmeds udtale. Det var Muhammad sallallahu alaihi wasallam siger. Så hvis I har noget imod, så har I noget imod, hvad Muhammad sallallahu alaihi wasallam siger. Vi begynder at tage tingene nær, fordi vi mener og synes, og vi vil.
Kuffar har ødelagt tankegang hos mennesker. Og modernisterne arbejder dag og nat for at ødelægge din. Må Allah skade den. Modernisterne arbejder med kuffar. Jeg fortalte jer sidste gang. Modernisterne arbejder dag og nat, fordi de er en sko for kuffar, hvor de bruger den. De vil gerne have, at vores din bliver light. Bliver sådan din fysisk-mæssigt. Yani Ramadan kommer, du fester, så laver du lidt salah, så beder du lidt. Din hijab er ligegyldigt. Hvorfor skal du have hijab? Bare sæt et eller andet. Nu har de fået en net, har I set den der nye hijab? Ligesom en net. Du køber sådan en færdig net, så der er en blomst foran. Ligesom Yahud. Wallah, ligesom Yahud. Yahud, de vil gerne adskille sig fra muslimer. Så havde de flere muligheder. Mulighed nummer et. At de kan tage hvad? Hat på. Så tog de, så købte de sådan en net, så satte de hår op, og så tog de hat på. Så når de rendte rundt, så havde de bare en hat. Alle Yahud gik med hat. Så blev de fanget af de der, de Yahuds kvinder. Og specielt under verdenskrig. Så sagde de, at de ville gerne ændre det. Så har kvinderne hvad? Barberet sit hår, og så tog de hvad? Baryk på. For at vise, at det er, ligesom de ikke viser det rigtige hår. Og så havde de også en anden type, hvor de tager det, de kalder, ligesom et net, som er tæt. Så lægger de hår op, og så laver de sløjfer, ligesom det er et model. Efterligningen, som muslimerne nu om dagen med deres hijab, er ligesom Yahud. Det sagde Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, hadith al-sahih, لَتَتَّبِعُنَّ سُنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ حُذُّ الْقُذَّةِ بِالْقُذَّةِ قَالُوا الْيَهُودُ وَالنَّصَارَ يَا رَسُولَ اللَّهِ قَالَ فَمَنْ I kommer til at følge Yahud, yder og kristne. Hvad betyder det? Fod til fod. I kommer til at følge dem ligesom. Når I laver noget, så laver I ligesom dem. Så sagde sahaba, er det Yahud og Nasara, du taler om? Så sagde han Rasulullah, hvis det ikke er dem, hvem er det, jeg skal snakke om? Vi kommer til at følge dem. Vi kommer til at efterligne dem. Vi ønsker at være ligesom dem. Og det er derfor, jeg har en khutba, hvor jeg laver khutba jum'a om en hijab al-Yahudi. Jeg sagde, alt hvad der er hijab, som ikke ligner hijab al-Islam, yani jilbab. Vi har noget i sharia, der hedder hvad? Jilbab. Og vi har noget, der hedder khimar. Og vi har en stor isharp, den store af dem, som søsterne tager på. Og vi har niqab, og vi har den øverste del af. Det der er din, det der er din. Det der ligger udenfor, yani bukser, t-shirt, alt det der trendy. Og den der, har I set den der nye trend? Jeg har set en med niqab, og så går han rundt med en taske sådan der frem. Det der er ikke tilladt. Det er haram. Det er ikke tilladt for dig at rende rundt, hvor du viser din Gucci-jakke, når du går rundt. Løfter din arm sådan der. Hvis du skal have en jakke, sæt den ned under din khimar og så dæk det. Eller hold det ned. Du skal ikke sætte det op på din arm og så gå frem og tilbage og vise, at du har en Gucci-jakke. Eller taske. Det der er ikke tilladt. Og de kan blive zina. Jamen, jeg er dækket. Nærm, du er dækket. Men din taske afslører, så bliver det talt som zina. Jeg ved godt. Det her, det er hårdt for nogen. Men det er vores din. Det der, det er ikke mig, der siger det. Gå til fatwa, som har lavet af vores ulama. Vi snakker de tidligere ulama. Prøv at gå en tak tilbage. Det er det med Shawkani. Hvad er det, han siger med hensyn til kvinder? Og kvinders udgang, og hvordan kvinder skal bevæge sig på gaden, og hvordan hun skal være. Lad være med at lytte til det der nytids imamer, som de hævder om det ene, ja, de tillader, og de må gerne lave da'wa, og så skal kvinden sidde og undervise andre kvinder, og de må stå på gaden og dele folder. Hvem har lyst? Min kone skal stå ude på gaden og dele folder? Wallah, jeg flækker hende i to stykker. Hun skal bare blive hjem, og tage sig af mine børn, og opdrage dem. Hvis der er en samling for søster, nej. Så skal det optræde. De må gerne sidde, de må gerne være der. Kan du fortælle forskellen mellem zina og zina, så folk lige forstår? Zina, det betyder udsmykninger. Zina, det betyder bedrivelse af hår. To forskellige ord. Zina, det betyder, at man viser noget i form af tiltraktiv. Eksempelvis.
Kan I huske det der på et tidspunkt, der har været ligesom trendy, at som en kvinde, man kan få noget op i tanden, som skinner? Ja. Hvad hedder det? Glimmer. Man kunne sætte et eller andet op på tanden. Glimmer. Hvad siger du? Glimmer. Ja, sådan en der, når hun giver dig en smiley, selvom hun er tudet grim, hun laver den der, så ser det shiny ud. Tsh, forstår du? Når hun siger, goddag, hvad kan jeg hjælpe dig med, så får du bare blind lige øje. Det eneste, du tænker på, hendes tænder, der ligger bare sådan noget herinde, ikke? Kan I huske det? Ja. De der, de ziner, de er en form for attraktiv. Eller man kan få boret et hul i næsen. Der er nogle kvinder, de får boret et hul. Også hijabi, jeg har aldrig set. Hvordan kan en mand få sin kone, som går med hijab, render rundt med et hul i næsen? Jeg har et hul i næsen, og jeg er religiøs. Hvordan kan du være religiøs med et hul i næsen? Hvad er det Allah, der siger det? Wallah, jeg har hørt, at der er ulema, Ibn Uthaymin sagde, hvis kvinder fra Indien, vi er ikke i Indien. Og dem fra Indien, når de bliver muslimer, så siger vi til dem, det er også haram. Fordi det er en tradition af kuffar. Og traditionen af kuffar er ikke adopteret i islam. Så når de bliver muslimer, så er det haram for dem. Fatwa siger vi sådan der. Alle, som skal have huller, de må have to huller. Ører. I din højre og din venstre. Kun to huller. Ikke en hel stribe op og ned og alt det der, det ikke tilladt. Så siger vi, zina, det kan være mange ting. Zina kan være også i din hijab og din khimar. Ha? I Saudi-Arabia, de der kvinder, selvom de går dækket med khimar og hijab og alt det der, så laver de deres khimar, den der, eller niqab, som sidder foran, lavet af blinkende, du ved godt, sådan noget, der blinker. Hvad hedder det, sådan noget? Glemmer. Sådan nogen ikke glemmer. Du, ja, noget lignende. Og så når du kigger, hvad sker der? Du bliver blind, ikke? Attraktiv. Skinnende. Ja, skinner. Tasken. Gåmåde. Alle de der, der opstår, de er også sine. Alle de her solbriller, som alt hvad der tiltrækker hos kvinder er zina, eller zina, hvor man kan se din udsmykning for hende, så bliver det attraktiv. Så er det ikke tilladt for det. Der er en anden fatwa, som jeg har læst for nyl, hvor der er en, der sagde, at det er tilladt for kvinder at have parfume, selvom parfumen er mild. Løgn. Det der, det har vi ikke i sharia. أيما امرأة خرجت من بيتها متعطرة فهي زانية. محمد صلى الله عليه وسلم siger klart hadith. Et hvert kvinde, der kommer ud af sit eget hus, hvor hun har parfum på, hun har bedrivet hår. Naam. Så hvordan kan den der plastik fatwa komme ud, og så siger, hvis du har mild parfum, der er ikke noget i sharia, der hedder mild parfum. Men man kan købe noget, som er natural. Hvad mener du? Yani, den dufter ikke så højt. Hvad står der? Jamen, der er noget, der hedder auto-toilet. Jeg har sat mig ind i det. Der er noget, der hedder auto-toilet. Auto-toilet, det vil sige, lugten af den er dæmpende. Yani, når du sprøjter det på, så kommer det ikke så højt op. Kun når du kommer i nærheden. Så går du forbi og siger, ufti, du dufter så godt. Så siger hun, ja, jeg har fatwa fra sheikh. Så alhamdulillah. Så siger hun, alhamdulillah, mit parfume er mild. Hvad er mild? Det er ikke tilladt. For hvis hun har parfume på, og hun skal ud, så skal hun gå i bad. Bad? Nej. Hun er nødt til at fjerne den der duft. Der er også nogle søstre, de bruger skyllemiddel. Forstår du? Det der skyllemiddel, som er stærkt. Så når hun bevæger sig, så kan man sige, at hun er været inde i vaskemaskinen. Forstår du? Det er ikke tilladt. Det er heller ikke tilladt. Men det behøver vi ikke snakke om. Wa an Abi Udayna al-Sadafi. Abu Udayna al-Sadafi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal. Abu Udayna al-Sadafi, han sagde, at Muhammad sallallahu alaihi wasallam har sagt, khayrun nisaikum, den bedste af jeres kvinder. Al-Wadud. Al-Wadud, det betyder hende, der er kærlig. Hende, som er elskende. Hende, som er positiv. Hende, som ikke danner noget negativ. Tiltrækkende. Wadud. Wadud, det betyder noget, der tiltrækker. Noget, som er abstrakt. Noget, som er glædelig. Ja, når du kommer hjem, modtagelig.
imødekommende. Når du taler med hende, der lægger syd ord, ikke nifak, vi snakker ikke nifak, kommer fra hjertet af. Prøv at lytte ved Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Den bedste af jeres kvinder, al-wadud, kærlig, elskende, tiltrækkende. Nogen, som når du taler med den, Allahu Akbar, der kommer asal, der kommer honning ud af hendes mund. Forstår I? Bare hvis vi siger asal, honning. Men der er nogen, når du kommer hjem, det første ord, hun siger til dig, hvad? Ja? Du er ikke gift endnu, jo. Nej, hvad siger hun? Ha? Sjo? Sam? Inte vil zove salak zaman. Hvad siger hun? Velkommen, habibi. Nej, nej, der er nogen, der er gift. Men det tør jeg ikke sige, fordi det er deres kvinde, der er den. Og så siger han, alaihi sallam, khayru nisaikum al-wadud, hende er kærlig. Den bedste af jeres kvinder, hende er kærlig. Al-muatiyah, al-muatiyah, hende er adlydende. Al-muatiyah, hende er adlyder. Når du siger noget til hende, jeg skal hjem til min mor, så siger du nej, det må du ikke. Hvorfor ikke? De er hele tiden nej. Du vil ikke have, at jeg skal besøge min mor. Du er altid negativ. Du, hvornår har du sidst givet mig lov? Du var der for 2 dage siden. Det er ikke nok. Du siger din mor hver dag. Jeg må ikke se min mor hver dag. Hvad er det der? Der er ikke noget rahma. Du har ikke noget din. Hun fjerner alt fra ham. Ham der manden, han går nøgen ud. Forstår du? Der er ikke mere din i ham. Hvor din islam? Hvor din din? Du er der, ja. Du kender til islam. Allerede her. Hun slagter ham. Hun kommer med kors og sætter på hans ansigt. Al-muatiyah, adlydende. Al-muasiyah, al-muasiyah. Muasiyah, når han har brug for en, der støtter ham, bakker ham op, trøster ham, sætter sin hånd ligesom på skulderen og klapper ham og siger, det skal nok gå. Sådan en, der støtter ham hele vejen igen. Den der måned, din hård måned for mig. Allah hjælper os. Det skal nok gå. Du skal ikke frygte. Ligesom Khadija radiyallahu anha. Muhammad kom hjem. Sallallahu alaihi wasallam. Efter han har set Jibril alaihi salatu wasallam. Og hvad han har set, har frygtet ham. Så kommer han hjem. Og han fortæller Khadija. Og frygten fylder ham. Så siger hun til ham. Ligesom en kvinde, der står. Wadud. Wadud, Allahu Akbar. Tiltrækker ham. Og så siger han, muatiyah, adlyder ham. Og musawiyah, når han talte, hun sætter ham. Du er en, der forbinder dine urd, og tiltrækker den, og sætter den sammen. Og du er flink og rar, og Allah vil aldrig nogensinde ødelægge noget for dig. Vi skal over og snakke med min fætter, og så skal han fortælle os, hvad det er her. Hun støtter ham og bakker ham op, og hun siger, jeg følger dig i alt. Allahu Akbar. Al-muasiyah. Idha taqayna Allah. Hun vil gerne være støttende, hvis hun frygter Allah. Og så kommer den næste del. Wa sharru nisaikum. Den værste af jeres kvinder. Al-mutabarrijat. Al-mutabarrijat. Den værste kvinder er dem som mutabarrijah. Hvad er mutabarrijah? Det er hende, der viser sin, hvad? Skønhed. Hvem viser sin skønhed? Et hvert kvinde, der vil gerne vise sin skønhed ud, hun er mutabarrija. Et hvert kvinde, der vil skabe opmærksomhed, hun er mutabarrija. Et hvert kvinde, der vil gerne tiltrække mænd, hun er mutabarrija. Den værste af jeres kvinder, al-mutabarrijat, det er dem, som viser sig for mænd. Al-mutakhayilat, wa hunna al-munafiqat. Al-mutakhayilat. Hvem er al-mutakhayilat? Det er hende, som frækker med hoften, når hun går. Og hun ligesom, det der tøj, som hun har på, viser ligesom, når du kigger på hende, siger Allahu Akbar. Ya Ardi Hafazi Ma'alik. Må Allah beskytte hende, ja Sheikh. Høj hæle, ha? Den høj hæle, når hun går, så siger hun trak, trak, hun rammer dig ind i hjertet. Og hun dufter bagved, forstår du? Der er nogen, når du går bagved, der kommer ligesom strøm af duft.
Og så går hun og siger, træk, træk, og dit hjerte, den banker ned, så siger du, Allah, Allah, må være jannah under hende, men de jahannam må Allah beskytte os. Hvorfor? Fordi hende der, hun er mutakhayyila, hendes arbejde er at tiltrække. Al-mutakhayyilat, når hun frækker med hoften, fordi hun vil virke attraktiv, hun vil tiltrække, hun vil skrue, hun vil have dig, fordi hun vil gerne have din opmærksomhed. Hun er shaitaner. Så siger Muhammad s.a.w. om de to typer, mutabarrija og mutakhayyila, så siger han, wa hunna al-munafiqat, de der to typer er hygler. Hvorfor er de hygler? Hvorfor er de her typer hygler, ja shabab? Hvem ved det? Hvorfor begynder I at trække hovedet nedad? Hvorfor er de hygler? Hvem er en hygler? En der hygler, hvem er det? En der hygler? Ja. Som hvis jeg siger, at er muslim, men ikke er praktiserende. Tayyib, hende der, hvad er det? Hvorfor er hende der, som viser sig og sådan noget? Hvad er det? Hvorfor er hun hygler? Hun gør det, der ikke tjener. Hva? Hun gør noget, der ikke tjener. Hun viser noget andet end hvad hun... Hvad er det, hun gør for mænd? Ødelægger den. Hun ødelægger ikke en mand. Ja, hvis du spørger til hende, har du ikke en mand derhjemme? Gå foran ham. Det vil hun ikke. Bytter du for ham? Nej. Derhjemme, hun er shaitana. Ah. Men udenfor, Allahu Akbar. Nam, der var en fatwa, som jeg har læst. Der var en fatwa, jeg har læst, som nogle af ulemaer, der blev skrevet til den, hvor de skrev, at en der skrev, hun arbejder i et firma, og mens hun arbejder i det firma, så om morgenen, hun pynter sig op, og hun vil tage på arbejde. Og så skriver hun til Sheikh, hver gang jeg pynter mig op og gør mig klar og vil gerne tage på arbejde, så overtager min mand mig. Nærmest ligesom en løve. Hvad kan jeg gøre? Sheikhen svarer tilbage. Han sagde, hvis du frygter Allah i din mand, så var han ikke nødt til at vente, du skal smykke dig eller udsmykke dig til fremmede mænd, hvor han overtager rollen. Må Allah beskytte os. Så siger Muhammad s.a.w. wa sharru nisaikum, din værste af jeres kvinder er al-mutabarrijat. Det er dem, som viser deres aura. Al-mutakhayyilat, det er dem, der frækker med hoften og viser. Så siger han, de er hygler. La yadkhul al-janna min hunna illa mithla al-ghurab al-a'sam. Ingen kommer ind til jannah på nær, ligesom al-ghurab al-a'sam. Ligesom den der krav, som har en rød næbel og rød ben. Det betyder noget til forskel. Hvad tid salat? 7 over? Ja. MashaAllah, der er lang tid. Masser af tid. Ud fra den hadith, hvor Muhammad fortæller om to slags grupper. Den første gruppe er, hvordan en kvinde skal være. Den bedste kvinde er al-wadud. Og derfor er der en anden hadith, hvor Muhammad s.a.w. siger, tazawwaju al-wadud al-walud. Hadithen er i Bukhari og Muslim. Tazawwaju al-wadud al-walud. I skal gifte jer med al-wadud al-walud. Al-wadud, hende der er elskende. Hende der er tiltraktiv. Hende der vil få dit liv til at være blomster om på blomster. Honning. Al-walud, hende der føder. Hvordan kan man tjekke det? Så kan man se hendes slægt. Hendes mor, hendes faster, hendes moster, alt i hendes familie. Om de får børn, så kan man se, inshallah, hun får børn. Men al-wadud, hvor hun viser sin kærlighed til sin mand. Men det skal ikke være sukkersødt. Ja, det er lidt for meget. Og det er derfor, Sheikh Sa'id, alayhi rahmatullah, han er stadig i liv. Han har lavet noget, der hedder, hvordan en kvinde skal være over for mand. Hvor han siger, Sheikh Sa'id, han sagde, man skal passe på med overdriv. Fordi overdrivelse, hvad sker der så? Man elsker mere end Allah. Nej, men ikke det der kategori. Vi snakker stadigvæk. Men nogle gange... Det bliver ligegyldigt til sidst. Nej, du ved godt, når man overdriver, så begynder man at hvad? At lyve. Så begynder man at snyde. Så begynder tingene at være ligesom et løgn. Yani, ligesom, når man er habibi, hayati, til sidst så begynder han at sige, zed, jeg blev træt af dig til sidst, forstår du? Der skal være lidt harmoni. Der kommer også lidt salt.
Du ved godt, problemer derhjemme, nogle gange er godt. Okay, så ikke mange problemer. Men nogle af problemerne er godt. Hvorfor? Hvorfor er det godt med at have lidt problemer? Fordi man påskynder de gode tider. Ja, og plus, hvad sker der, når der er lidt problemer? Bliver stærkere, du bliver hærdet af det. Jeg gør lige dit udtryk, man bliver hærdet. Det man dyrker sin sabr. Når der opstår problemer, så dyrker man sin sabr. Sabr her betyder, at du begynder ligesom at have sabr over forhen, og man begynder at returnere sin tanke over de ting, man har foretaget sig. Og det er derfor, i den der hadis, hvor han siger al-wadud, din funktion som en kvinde, at du er tiltraktiv og attraktiv. Du skal være tiltraktiv for ham og attraktiv til ham. Yani, når han kommer hjem, så vær der for ham. Yani, der er nogen mænd, når de kommer hjem, så kommer kvinden med børnene. Her, det er dine børn. Jeg er træt, jeg går op og sover. Salam alaikum. Er det wadud? Er det en elskende kvinde, der elsker sin mand? Men hvis han kommer hjem, så kigger han, huset er ordnet, maden er klar, han møder en kvinde, som er virkelig anstændig i tøj. Ha? Han kigger på en, der var en, der sagde til mig engang, hver gang jeg gik ind, så begyndte jeg at kalde min kone Ukhti. Han begyndte at kalde sin kone Ukhti. Ved du hvorfor? Hvorfor? Hvorfor tror I? Hun var ligesom hans søster. Altid abaya derhjemme, og så har hun den der. Forstår du? Og så lignede hun bare sin søster, ligesom hun var en af sin søster, så begynder han at kalde hende Ukhti. Det er klart, sådan nogle ting, de ødelægger. Sådan nogle ting, ødelæggende. Al-Wadud. Det gør ikke noget til sin mand. Overhovedet ikke. Al-Muatiyah. Al-Muatiyah. Hun adlyder ham. Det er vigtigt i adlydelse, at det gælder i ta'a. At man gør det for Allahs skyld, og specielt i noget, der ikke er haram. Ja, når hun adlyder ham i det, han siger, det skal heller ikke være, at manden han misbruger sin post. Ja, hvis han hader hendes familie, så skal han sige til hende, du må slet ikke snakke med din mor, du må slet ikke snakke med din far, du må slet ikke snakke med din familie, jeg hader den, det er nogle værre banditter. Man skal frygte Allah. Man skal frygte Allah. Man skal ikke dele et bånd over, men man skal være en person, som er retfærdig. Hvis du ikke kan lide hendes familie, hold dig væk fra den. Men lad hende besøge sin familie. Du fjerner dig, det er fint nok. Men du skal ikke fjerne deres datter fra den. Men hvis han beder dig om at lade være med kontakten, så har han faktisk ret i sharia til at gøre det. Og det er også en del af adlydelse. Al-Muasiyah idha taqayna Allah. Al-Muasiyah, hun kommer i en form for tiltraktiv, hvis han er i nød. Og han har brug for en, der støtter ham, og bakker ham op, og hjælper ham. Og sørger for, at han er ligesom på vej til at drukne i noget, selvom det er en form for tanker, så er hun med til at støtte ham op. Vi er mennesker generelt, hvor vi glemmer at opbakke hinanden. Yani, når manden han er på vej ned, så skal kvinden skubbe ham op. Og når kvinden er på vej ned, så skal man også skubbe hende op. Det gælder gensidigt. Man skal heller ikke være diktator, og så tro, at det er hende, der skal være wadud. Yani, hun skal være kærlig. Og så når hun siger til mig, hej skat, har du det godt? Og sådan noget, så siger han, skrid nu med dig, mand. Gå nu med dig. Det der. Yani, Allah subhanahu wa ta'ala i Quran al-Karim siger, وَمَا جَزَاءُ الْإِحْسَانِ إِلَّا الْإِحْسَانِ وَمَا جَزَاءُ الْإِحْسَانِ إِلَّا الْإِحْسَانِ. Du kan ikke møde gode gerninger med dårlige gerninger. Ha? Yani, hvis der er en, der hilser på dig, så har du to muligheder. At svare ham tilbage på hans hils eller hils. Ha? Hils. Så se det højt. Bedre. Hils bedre. Ja, det er kun kvinder, der skal have lav stemme. Mændene, deres stemme skal være lidt høj. Så siger det, så skal man helt spære bedre, højere, tydeligere. Alt det her har en betydning. Yani, når en kvinde møder en mand med kærlighed, så skal han være modtagelig og møde hende noget, der er bedre. Fordi det der, de åbner porten. Og det næste muatiyah adlydelse, når hun adlyder dig, så belyn hende.
Er I med? Når hun adlyder dig, belønne hende. Og belønnelse behøver ikke være med en gave. Belønnelse må ikke være en rød rose. Belønnelse kan være kun i ord. Og sig til hende, Wallahi, en miflan, du er, må Allah give dig al-jannah. Yani, lav dua til hende. Må Allah åbne alle porte for dig, så du kommer til jannah. Prøv at forestille dig, når en mand han siger til sin kone, må Allah give dig al-jannah. Inshallah, mig og dig vil komme ind til jannah. Men lad være med at sige, inshallah, du dør før mig, så jeg kan blive gift igen. Ah. Det er det værste, en mand kan sige til sin kone. Al-Mu'ad siger, når man er ned, så tager man af den. Det gælder også den anden vej. Når din kone, hun har det ikke så godt, så har hun også brug for dine skuldre. Hun har brug for at åbne sig. Fordi desværre, vi lever i en tid, hvor jeg har fundet af nogle ting, hvor der er nogle søstre, desværre, de bruger fitnabuk til at åbne sig. Forstår du? Yani, du har et problem med din kone, så din kone, hun har en profil. Jeg ved godt. Hun har en profil på fitnabuk, så går hun ind, og så skriver hun. Hvorfor er mændene sådan? Hvorfor er mændene så ond? Hvorfor behandler de mig sådan der? Jeg siger kun et ord. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Og alle ved, hun er gift med en mand. Så hvem er det hende, der søsteren snakker om? His man! His man! Hele befolkningen, hele verden ved det. USA, England, Tyskland. Alle i verden ved det. Og så skriver han nedunder. Jeg vil ikke åbne mig. Jeg vil ikke sige noget. Mellem mig og Allah. Du behøver ikke sige det. Du har allerede sagt det til 5 millioner danskere. Du har kun sagt det til kun 5 millioner. Det må være rigeligt. Hvor er Guds frygthed? Eller en bror, der åbner sig også på fitnabuk. Han skriver... Der var en, der skrev engang, kvinder er ligesom slangen. Forstår du? Han er nygift. Så var der en bror, der skrev til ham. Han kunne Allah. Akhi, de gav sgu da ikke være sådan der allerede nu. Han sagde, Wallah, akhi, de er slange. Det er nogle slange. Så kørte det hele vejen igen. Hvem er det, han snakker om? Du snakker om din ærl. Du snakker om din kone. Du snakker om hende, som beskytter din ære. Du lægger hende åben sådan der. Må Allah subhanahu wa ta'ala beskytte os. Vi laver salat, så vender vi tilbage, inshallah. Fortsætter, inshallah. Allah subhanahu wa ta'ala, eller Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, når han fortæller disse kategorier, som en kvinde skal have, de gensidigt både for mænd og kvinder, fordi man kan ikke møde hår med hår, man møder altid blød med blød, og når man er flink og rar, så skal man være behjælpelig, og man skal være gudfrygtig for at hjælpe dem, og det er aldeles vigtigt at være det. Desværre, vi lever i en tid, hvor man tror, man er en rigtig mand, når man råber og skriger, og man får sin egen magt ved at gøre tingene ligesom en diktator gør. Det er ikke, hvad vi har lært af Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Og den anden del, som Muhammad sallallahu alaihi wasallam fortæller, den værste af kvinder er al-mutabarrijat. De der kvinder, der tiltrækker mænd, de har en funktion. Deres funktion er, at de vil gerne tiltrække mænd. De tiltrækker mænd, fordi de synes, de er sjovt. At hvad de gør, når de taler, når de laver et eller andet signal, hvor den der signal kan blive misforstået, eller det er en signal, som kan sendes til en mand, det her, det er en form for, som kan stjæle et hjerte af en mand. Og det der, det kan komme til at være farligt. Må Allah subhanahu wa ta'ala beskytte os. Under det her, med hensyn til at tale om de fleste af Jahannams beboere af kvinder, jeg har også tænkt mig at tilføje nogle ting, ligesom med hensyn til manér. Fordi under den her serie, jeg vil blande lidt, fordi manér har også en stor betydning. Der er også nogle af de der modernister, som begynder at lege lidt med ordene, og prøver ligesom at se, at hvis du har en hård måde, så har du dårlig manér. Eller hvis du ser tingene ligesom abstrakt, så har du dårlig manér. De måler manér i henhold, hvad Vesten måler tingene på. Ikke i henhold til, hvad Islam måler tingene på. Og det er derfor, jeg vil ligesom tiltrække nogle ting ind i det, så I kan se, hvad siger Islam med hensyn til manér. Hvad er det for nogle målstokforhold, vi har i Islam, der vedrører manér. For mange, mange år siden... Jeg tror, det er omkring 10 år siden, hvis jeg husker dårligt, der har jeg lavet en serie oppe i Kulturcenter,
Du var der også med. Hvor jeg har kørt ligesom manerundervisning. Dem som siger, Abu Ahmed har ikke nogen manerer. Jeg er den første i Danmark, der har undervist i manerer. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Og plus, ikke nok om det. Jeg kommer også fra en familie, der har gode manerer. Og jeg kender mine afstamninger. Det vil sige, jeg kender min far, jeg kender min farfar, og jeg kender mine forfædre. Og vi har et stamtræ. Det betyder, hvad vi har af familiemønstre er kendt. Men spørgsmål om dem, som har ikke noget familiemønstre. De lige pludselig så kommer det frem, så ved man ikke engang, hvem det er. Hermed tænker man på, hvorfor? Fordi når der er en, der dukker op lige pludselig, og så skal han blomstre op, hvor du ikke engang kender, hvor hans far, hvor hans familie, hvem stammer han fra, så bliver man mistænksom. Og sådan har vi været araber. Vi har altid tænkt på, fortæl mig, hvem du er, så man kan se, hvilken afstamninger. Og selvfølgelig, vi har noget, som din har gået hen og annulleret. Fordi islam er kommet hen og gjort, hvor han siger, inna karamakum indallahi atqakum. Den bedste er jeg, den bedste er jeg med din store taqwa, gudfrygthed. Men det ligger også i familiepræget, hvordan man er opdraget hjemmefra, og hvilken opdragelse man har fået. Men vi har noget, der hedder al-khuluq. Al-khuluq, det er din væremod. Og den khuluq kan være to ting. Noget synligt og noget indre. Når vi siger synlige, så mener vi det er, hvordan du ser ud. Din udseende. Dit udseende kan være godt og ikke godt. Der er nogen, der er flotte. Der er nogen, der er mindre flotte. Der er nogen, der er absolut meget grimme. Og det der, det er ikke noget, vi kan komme udenom. Yusuf alayhi salatu wassalam, han var hvad? Han var smuk. Kvinder har skar sig på hænderne. Bare de så ham. Hvor Zulaikha sagde til ham, ukhruj alayhun. Faqatta'na aydiyahun. Gå ud. Da de så ham, kabbarnahu. De kiggede på ham og siger, og på grund af de er ligesom travlt med at kigge, så begynder de at skære deres hænder, uden de har lagt mærke til det. Det betyder, at hans skønhed har været meget høj. Kan du se det? Og det er derfor, nogle gange, et menneske, når du møder et menneske, så har du ligesom spektrum, hvor du kigger på og siger, mashallah, broren han er meget køn. Så når du skal definere det til din egen søster eller nogen i din familie, så siger du, mashallah, broren okay, hans khuluq er bedre end hans khilqa, altså hans manér er bedre end hvordan han ser ud, det vil sige noget lapper noget. Eller du kigger på ham og siger, alhamdulillah, han ser normal ud. Når man siger, han ser normal ud, hvad er det, man mener med det? Ha? Normal hvad? Gennemsnit. Under gennemsnit. Og det er derfor, man kan sige, der er khuluq. Den udseende, du kan se på folk. Og det der, det er kun Allah subhanahu wa ta'ala, der bestemmer. Det næste, det man siger, det er den, der ligger herinde, indvendig. Og den er delt op i to. Khair wa shar. Khair, god. Man siger, hans hjerte er blød, dejlig, modtagelig. Shar, shaitan. Det han har indvendig er shaitan. Hans tankemåde er shaitan. Hans absolut handle er shaitan. Islam, når man bliver forholdende, så kan man se, at det næste point, at du kan gå hen og blive bedre. Ja'ni, hvis der er en, der er kriminel, og han er dårlig, og han tænker ligesom en shaitan, så vil islam sætte ham af på den rigtige vej. Hvis han er hvad? Hvornår bliver man sat på den rigtige vej? Jamen, hvad kræver det? Man skal have vilje. At du gudfrygtig uden vilje, så er det lige meget. Der er mange, der råber og siger, jeg er gudfrygtig. Men der er ikke noget vilje. Viljen er nøglen til gudfrygthed. Og hvis du ikke har viljen med dig, så kommer du aldrig nogensinde igen. Yani en person, der vil gerne blive bedre, yani han har lavet tauba og vendt tilbage til Allah. Hvad skal han gøre? Han skal bestræbe sig jo. Hvad skal han gøre? Du tager et skridt, hvad skal han gøre? Tag et skridt mere. Ja, hvorfor? Fordi man kan altid blive bedre.
Hvad er det, han skal gøre? Iman skal blive højere. Iman skal blive højere. Når hans iman bliver højere, hvad skal han så gøre mere? Så han ikke falder tilbage til det gamle? Han skal blive ved med at søge viden, fordi viden er med til at annullere de gamle. Og når han søger viden og holder sig væk fra de gamle, hvad sker der så? Han bliver meget stærk. Men hvad sker der med de andre? De kommer og laver tauba i dag, og i morgen falder det til. Og I laver tauba, så falder det til. Så siger, hvad skal jeg gøre? Jamen, du leger med shaitan. Det er ligesom, du spiller kort med shaitan. Forstår du? Og så tror du, shaitan har din partner. Og så tror du, shaitan hjælper dig. Jeg kan ikke finde en anden beskrivelse. Du sidder og spiller kort med shaitan, og så tror du, shaitan han skal hjælpe dig i spillet. Og det gør han ikke. Shaitan ind i det spil, han vil trække dig. Fordi han har en opgave. Han vil gerne stjæle din iman. Han vil stjæle først din iman, og bagefter, han vil stjæle din din. Og når du laver kufur på Allah, så vil han sige til dig, udhu billah, det er ikke mig, der har tiltrukket dig til det. Du har selv bedt om det. Er I med? Og der kan man sige, at det næste, som er de indre, shar og khair, det er absolut noget, man kan dyrke. Og I skal vide en ting. Mennesker er bygget, ligesom jord er. Nogle jord er blød, og nogle jord er, vi skal ikke springe ind, nydel, og nogle af jord er meget hård, og nogle jord er ekstra. Det vil sige, hvis du tager al-ma'ul, den der man slår med sådan en økse, så slår du på den, hvad sker der så? Du får den tilbage. Forstår du? Og sådan er mennesker. Der er nogle mennesker, når du snakker med dem, Allahu Akbar, du kommer igennem med det samme. Og der er nogle mennesker, om du snakker fra nu til næste ramadan, og næste ramadan, deres hjerte er khalas, absolut. Og specielt de ældre generation. Mange af de ældre generation, på grund af deres opvækst, de er meget hårde. Absolut hård. Må Allah subhanahu wa ta'ala tilgive os og tilgive dem og tilgive et hver muslim. Men der ligger også noget, som man har lært eller ligger i sig selv. Under billede nummer to, de indre. Karam, gavmild. Gavmild, det er ikke noget, man dyrker. Det er noget, man har. Forstår I? Karam, det ligger i sig selv hos en. Hvis din familie er kuramaa, gavmilde, du vokser op i en familie, så bliver du automatisk ligesom dem, fordi du har lært det af dem. Du bliver opdraget til at være karim. Ligesom Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han var absolut nummer et i gavmildhed. Al-shaja'a. Al-shaja'a, hvad betyder shaja'a? At være shaja'a. Modig. At være modig, yani prøv at forestille dig, en person, han er bare sådan, kyllingagtig, kalkun. Yani der kommer en og siger bøg til ham, undskyld. Forstår I? Der er nogle mennesker, de er sådan der. Modige, de kræver, at du er en mand, og tager imod ansvar, lige meget hvad det er. Forsvar din familie, nej, han forsvarer min familie. Yani, når man snakker hele tiden, at bekrig kuffar og bekæmpe kuffar, og så er man plastik, det duer ikke. Vi har, altså, vi har nogen, hvor de sidder ligesom, jamen din er sådan der, din er, hvad sidder du og snakker om? Når man ikke skifter den der person, ham der person, han skal ikke tale til folk. Fordi sådan nogle typer mennesker, når de snakker til folk, det er ligesom, de giver bedøvelse, forstår du? Der var en, der fortalte mig, der kom en sheikh fra Palæstina. Og han var Zuzu. Han var meget blød. Yani, når han talte til folk, siger, I skal frygte Allah. Fordi gudfrygthed er meget vigtig. Slap af. Han var meget ligesom, vi skal ikke, der er ikke nogen, vi skal bare blive hjem, og vi skal passe på at syge ilm, og inshallah islam blomster. Halas. Det er hans metode. Men shaja'a er en del af menneskens personlighed og mændenes personlighed at være modig. Og al-hilm. Al-hilm, det er ikke drøm, som nogle araber vil. Al-hilm, det betyder at have sabr. Vær ligesom omstændig og lad være med at handle med det samme. Man skal vente til hvad? Den rette øjeblik. Og det er derfor, det er absolut vigtigt, at når man skal gøre noget,
eller handle med noget, at man gør det hemmeligt. En gang din kone, der sidder ved siden af, hun ved noget om det. Eller din tætteste kammerat ved noget om det. Når du handler, kun dig selv. Når du handler, så er det kun dig selv og ingen andre. Al-hulm, at du er ligesom ved, hvad du foretager dig. Fordi når man er fred, hvad så? Hvad sker der? Hvem styrer? Shushu, ha? Shaitan vil overstyre dig. Og sabr, tålmodighed. Den der kapitel, der hedder sabr, den der kapitel, der hedder tålmodighed, den er blevet slettet i vores kamus, i vores ordbog. Yani, at mange der henvender sig, akhi, jeg kan ikke klare det mere. Hvor gammel er han? Han er 22. Hvorfor kan du ikke klare med, akhi, det hele er hårdt? Hvad har du oplevet? Mashallah, du har kaffe i maskinen, du trykker på en knap, der kommer kaffe. Du trykker på en knap, der kommer cappuccino. Ha? Du trykker på en knap, du får espresso. Du trykker på en knap, så bliver dit tøj vasket. Ha? Wallah, forleden dag, jeg sad og forklarede mine børn, hvordan min mor havde det. Jeg sagde, at min mor, hun skulle lave brød, det der arabisk brød, det kender jeg. Nu køber man brød færdig. Min mor, hun skulle lave dejen med ham. Der var ikke maskiner og alt det der. Så vi stod og hjalp hende med vand og sådan noget. Min mor, hun trykkede 50 kilo, så skal hun rulle det. Og det var absolut mandarbejde, hvis man kan sige det sådan der. Og bagefter, så skal man bære det, og så skal hun vaske tøj. Nu trykker du på, altså, kvinder siger, Allah, det er hårdt at vaske tøj. Så hårdt at vaske tøj. Du prøver at tøj ind i maskinen, du sætter vaskepulver, du trykker på en knap, det kommer ud igen. Du skal bare hænge det ud, og nu har det tørtumble, eh? Så tager man det ud, så skubber man ud. Er det ikke hårdt at lægge det sammen, og så lægge det ind i skab? Jamen, hvad vil du have, jeg skal købe en maskinsætter, der gør det? En vane, ja. Så siger jeg til den, min mor, når hun skulle vaske tøj, hvad er det, man gjorde i gamle dage? Man kogte tøj først. Og man tog ud, og begynder man havde sådan en ligesom en grillagtig, sådan en lang en, så står man ligesom og gør sådan der med tøj, og det hele foregik på hænder. Jeg kan huske, at min mor havde sådan en lagan, sådan en kæmpe en, så stod vi og trampe med vores fødder i flere timer, så vi kan vaske vores tøj. Prøv at forestille dig, hvad kvinder har været igen. Må Allah belønne den jannah, inshallah. Og så kommer der en mand, der klager det hele. Allahu Akbar. Absolut ligesom en bjerg. Og det er derfor nu, når man har vendt sig til noget andet, så taber man sabr. Så absolut, sabr hos mænd og kvinder, den skal man skrue lidt op. Man er nødt til at skrue lidt op, fordi når du skruer ned, så tolererer du ikke noget. Så taber man hele modet. Muhammad sallallahu alaihi wasallam siger al-hadith sahih, akmal mu'minina imanan, ahsanuhum khuluqa. Den bedste er de fast troende, som har høj iman, er dem, som har det bedste khuluq. Og khuluq, vi snakker om, det er din indre form for khuluq. Det er også vigtigt, hvor Muhammad sallallahu alaihi wasallam siger al-hadith sahih, innama bu'uthu li utammima makarim al-akhlaq. Jeg blev sendt for at fuldkomgøre jeres akhlaq. Det betyder, at araberne havde akhlaq. Araberne havde manér. Der er mange mennesker, de mixer mellem tingene. De mixer mellem manér, akhlaq, uslub, væremod. Og ligesom, der er også en til, hans opførsel. Hvad siger du? Adab. Opførsel. Der er forskel mellem de tre meget. Og det er derfor folk ligesom, det var godt dem, der har lært et par uger arabisk, så siger de khair, inshallah, alhamdulillah, eller når de mixer det, forstår du? Når jeg får nogle beskeder, så er nogle folk, når du svarer på et spørgsmål, så skriver de til dig khair, inshallah. Hos os, araber, hvis du har svaret på et spørgsmål, og så er en, der skriver til dig khair, inshallah, så er det ligesom, du kaster affald i hans hoved. Ved du hvorfor? Hvis jeg svarer på dit spørgsmål, så svarer man ikke khair, inshallah. Man siger, jazakallah al-khair. Khair inshallah, det betyder, at det du har svar på er ikke acceptabelt. Ligesom når du spørger en person, hvordan går det med dig? Han siger, ala kulli hal, alhamdulillah. Ja'ni, yallah, alhamdulillah. Ja'ni, alhamdulillah. Hvad forstår du ved det? Hvordan har han det, når han siger sådan der? Ah, alhamdulillah. Han har det godt. Han vil give dig opmærksomhed.
Forstår du? Han vil åbne sig med væggene. Det der er absolut ikke måden at gøre det på. Manér er delt op i to. Og det er det, vi slutter af med i dag, inshallah. Manér er delt op i to. At-tabær og at-tatabbu'. At-tabær og at-tatabbu'. At-tabær, hver måde at være på. Og at-tatabbu', det er noget, man bestræber sig efter. Når vi siger at-tabær, så siger man, at man er medfødt med det. Det er noget, som er kommet med i din fødsel. Allah har skabt dig med det. Tatabbu', du bestræber dig efter det. Det kræver hvad? Vilje. Du har lært et nyt ord. Der var en sahabi, radiyallahu anhu arda, der hedder Ashadj ibn Abd Qais. Da han kom til at besøge Muhammad sallallahu alaihi wasallam sammen med hans folk, Abd Qais. Alle sammen, de kom til Medina, og alle skynder sig ind i masjid. På nær ham. Han tog sin kamel, han har lagt den. Han tog over, spurgte, hvor kan man tage et bad? Så tog han et bad. Han skiftede tøj. Han tog amama. Og efter det, så gik han ind til Muhammad sallallahu alaihi wasallam for at hilse på ham. Muhammad rejste op og hilste på ham. Og så sagde han, du bærer to ting, som Allah elsker den. Så sagde han, al-hulm wal-ina. Al-hulm. Du er halim, en person, der tager tingene afslappende. Wal-ina, du ved, hvad du foretager. Absolut vågen. Hvad er det for nogle handlinger, du skal gøre? Hvad er det, du siger? Hvordan du takler? Hvordan du handler i en situation? Så sagde han, O profeten Allah, er det noget, som jeg har selv lavet og dyrket? Eller er det noget, som Allah har skabt ind i mig? Så sagde han, det er noget, som Allah har skabt ind i dig. Det er absolut vigtigt, at have al-hulum. Hulum, hvor man er absolut flink og rar og modtagelig og tålmodig over for sin familie og over for sine brødre. Meget tålmodig. Yani, man skal nogle gange tolerere noget fra folk. Tålmodig? Du ved godt, yani nogle gange så kan folk have en dårlig dag, så skal du kunne acceptere, at de har en dårlig dag, og takle det på en flink måde. Du skal ikke takle ham med et slag i hovedet, og så smadre ham, fordi du synes, at det der det er måden, vi takler situationerne på. Wal-ina, tag tingene stille og roligt. Fordi når man er absolut op i rød felt, hvad sker der så? Det går kun vildt, og det skader mere end de gavner. Vi har absolut nogle mennesker, som har mistet en del. Hvor de har mistet gode manerer. Taba'an, det de er fyldt med. Tatabbu'an, det de er ligesom bestræber sig efter. Og man kan se, at de der mennesker er absolut en del, som man møder nu. Hvor de har hverken god manier, indvendig og udvendig. Og de bestræber sig ikke efter det. Og de har ikke lyst til at være det. Når de taler grimt. Når de handler grimt. Og absolut er de her mennesker meget grimme i sproget. Der er nogle mennesker, som har tabt det fra Allah, ligesom skabelse i den. Men de bestræber sig indvendigt. Og som regel, hvis I kender beduiner, hvordan beduinerne er, mange beduiner, de har en hård liv. Og de, når de færdes sammen med dyr, så lærer de jafa. Jafa er ligesom hårdhed indeni. Det er derfor, når de snakker ikke absolut fra deres væremåde, men deres væremåde er sådan der. De taler hårdt. Jeg mødtes med en del af dem. Det er absolut ikke rart at være sammen med dem. Meget hård i tale. Og når jeg siger hår, de taler ligesom hakne og råbne og nedertagende. Ligesom når de taler til dyr. Prøv at forestille dig en, der er sammen med sine kameler 3 måneder. Forstår du? Kun ham og kameler.
Så går han rundt og synger hele dagen sammen med kameler. Han sælger med den ene kamel efter den anden kamel, og han kommer hjem bagefter, og så rejser han med de andre kameler. Hvordan tror du hans liv bliver? Kamel! Og kamel er hvad? Arrogant, hård. Må Allah besvare og beskylde os. Allah nogle gange har givet nogle mennesker tabær, gode manerer, medfødt, og han bestræber sig efter det bedste. Og der er nogen, de har medfødt, og de bestræber sig ikke efter det bedste. Man kan sige, at de fire, de er forskellige kategorier. Hvis man har noget medfødt, hvor man har respekt og værmod, desværre, hvis du kigger på os palæstinenser, vi har haft en del af os, hvor de havde masser af respekt og masser af gode manerer. Men på grund af, hvad palæstinenserne har været igen, man kan se, de blev sparket ud af Palæstina, de flygtede i diverse lande, de boede i flygtningelejre, forældrene havde travlt med, hvad de skal lave med hensyn til mad og spisning og liv og overliv. Så der har været ikke tid til at opdrage en del af deres børn. Og specielt under det, man kalder periode, som palæstinenserne flygter. Og I skal også tænke på, de nye generation, der kom, hvad sker der med den? De blev hvad? Ødelagt. Og oven i købet, så blev palæstinenserne ramt af en sygdom. Ved du, hvad det sygdom det er? PLO. PLO. Palæstinensisk Liberation Organization. PLO, de har været med til at skade palæstinenserne. Hvorfor? Fordi PLO har forplantet hos de unge, du skal være en mand, og du skal, de kalder det mujahid, de har ikke noget med jihad at gøre, fordi de kører slet ikke på islam. Tværtimod, de kører på hvad? Frihed. Prøv at vente med jeres spørgsmål til jeg er færdig, inshallah. Men barakallahu fikum. Og det er derfor absolut, de skader mennesker med at komme ind, at de vil gerne ligesom give den, at de er mænd i tidlig alder uden opdrag. Du kan klare alt. Du skal ikke adle din far. Du har våben. Du kan gøre, hvad det passer dig. Du må gerne drikke. Du må gerne ryge. Du må gerne bedrive hår. Alt det her, de har det lagt hos folk. Og hvilken generation får du så? Prøv at forestille dig en mand på 15 år. Du giver ham våben. Og så siger du ham, gør som det passer dig. Ryg, drik, bedriv hår, alt er tilladt. Shu salat, du skal ikke lave salat. Salat er mahabil. Det er sådan, siger det jo. Salat er mahabil. Dem, som er sindssygt, er dem, der laver salat. Ja. Hvordan tror du, den generation bliver? Ja? Og hvis I kigger på kurder, nu har jeg sagt palæstinenserne før kurderne. Nu rammer jeg kurderne lidt. Og så rammer jeg også tyrker, også de absolutte teorier. Så kom nationalisme. Yani, kurderne, lige meget hvor de befinder sig hen, om de var i Syrien, eller i Tyrkiet, eller i Irak, så kan man se, der har været den der tumult. Irakerne, araber, kurderne, kurder, de bekæmpede efter nationalisme. De andre er hårde, de andre er hårde, så vil de modarbejde hinanden. Så har de dannet, ligesom i Irak, de har dannet en gruppe, der hedder Peshmerga. Peshmerga, de startede med at være religiøse. Men efter et stykke tid, hvad skete der så med den? Så kørte det under ligesom PKK-stil. Som er hvad? Ingen din. Absolut, disse former for befolkning, de går hen, hvis du har god akhlaq, hvad sker der så med det? Det bliver ødelagt. Og det er derfor, manererne bliver smadret og ødelagt og fjernet. Og hermed kan man sige, at selve nationalisme, de har været med til at ødelægge et hvert individ. Inshallah, næste gang, bidnillah, så vil vi tage en del, ligesom en lille bid af det, sammen med det andet. Og så snakker vi om det, bidnillah. Er der nogen af jer, der har nogle spørgsmål, så tager vi det, inshallah.